Hos Checkpoint kan du blive testet anonymt og gratis for HIV og syfilis. Et testforløb hos Checkpoint består af en rådgivning, selve testen, og efterfølgende en konsultation, hvor du får svaret på din prøve. Her kan du se, hvordan en test for HIV eller syfilis foregår i Checkpoint. Når du kommer i Checkpoint, vil du møde en rådgiver, der har stor erfaring og kendskab til bøsser og biseksuelle mænds seksuelle adfærd. Efter en kort samtale om, hvilke grunde du har til at opsøge Checkpoint, får du taget selve testen. Testen kræver kun en lille dråbe blod fra din ene finger. Bloddråben bliver overført til kviktesten. Det tager kun 15 minutter, så har vi et resultat af din test. Du kommer ind til den samme rådgiver, som giver dig svaret på testen. I langt de fleste tilfælde er svaret negativt, men hvis testen er positiv, er du i gode hænder, og Checkpoints rådgivere hjælper dig videre i denne svære situation. Vi anbefaler, at du regelmæssigt bliver testet for HIV, syfilis og andre sexsygdomme. Du er altid velkommen til at kontakte Checkpoint, hvis du føler, du har behov for en test eller rådgivning om, hvor ofte du bør blive testet. Du finder Checkpoint i København, Odense og Aarhus og kan læse meget mere om klinikkerne på stopaids.dk.